præsenteres af Oddset. Hej, velkommen til Heavy Betting. Endnu en gang så er det en fornøjelse at tune ind på vores lille tv-afdeling på siden. Og for første gang har vi fornøjelsen af at præsentere en af vores nye e-sports eksperter. Og det er dig, Kevin Toftskov. Velkommen. Ja, tak. Kevin, vi slog klog i dig, fordi vi fandt dig inde på dagens spiltråd, og vi tænkte, vi skal altså gøre noget ud af det her e-sport. Det er kæmpe, kæmpe stort, at vi ved, ingen flere end fuck om det for sin liv. Og jeg gør i hvert fald slet ikke. Så vi tænkte, det var altså en rigtig, rigtig god idé at få fat på, på en, som ved noget om det. Og når jeg siger e-sport, så var det ligesom inden for normal sport, jeg ved meget om sport. Okay, nu vel, så fortæl mig om stangspring i Bulgarien. Pas, det kunne du så ikke godt, men så gå ind og definere, hvad du ved noget om. Du ved noget om Dota. Ja. Der er du altså en chef. Ja. Det er altså noget, du bruger meget tid på. Ja, det gør jeg. Lige ganske kort. Dota, hvad står det for? Det står for Defense of the Ancients. Defense of the Ancients. Ancients. Det lyder også lidt som en Bond-film. Men det er altså Dota, vi skal tale om med dig i dag. Og der kommer simpelthen også et dampende varmt tip for dig. Og det er virkelig et heavy bet, vi skal ud på. Så betragt det her lille klip som både værende et informativt betting-klip, men også lidt, hvor vi får præsenteret Kevin Toftegaard. Og hvad er Dota? Undervejs så vil vores glimrende redaktør, Super Dry, der vil han lige smække lidt billeder på. Men først lige, Kevin, der har lige været en begivenhed, hvor da du skriver det til mig, så tænker jeg, ah Kevin, nu lyver du, det må man ikke. Man må ikke lyve, Kevin. Men så var jeg inde og tjekke det, og det er jo fandme rigtigt. Der har været Dota Internationals. Og der var simpelthen bare små beskeden af 6 millioner dollars til vinderne. What? Det er korrekt. Det er jo helt sygt. Ja, det er også den største turnering, der har været. Og det er det så alligevel. Ja. Okay, godt så. Og det er jo helt, vanvittigt. Det siger jo noget om, altså det må jo være gigantisk populært, det her på verdensplanet. Jamen det er det også. Godt så, det var så der, hvor du godt har sagt lidt mere, end det er det så også. Kevin er fra Aarhus, og det er første gang, han sidder foran kamera, så går han bare lidt nervøs. Men hvor mange spiller det her? Under det internationale i august, der var der omkring 10 millioner unikke brugere. Så der er rigtig mange på verdensplan. Det er så voldsomt. Hvordan foregår det her? Fordi altså, jeg er jo så gammel, så jeg kan jo huske, da PlayStation 1 det kom. Så tænkte man jo, det var jo stort set en lige så stor teknologisk landvinding, som at sætte en mand på månen. Så dengang, der var jeg jo vant til, så gik man ned, så købte man et spilsæt af den der maskine, og så spillede man det, og så var det færdigt, så det ud. Men Dota, er det noget, man går ned og køber nede i Forno 2000, eller er det, foregår det på nettet, eller jamen, hvis man skal i gang med at spille det her? Det hele, det foregår på nettet. Du går ind, og så downloader du spillet. Det er gratis. Dejligt ord. Gratis kan vi godt lide. Ja. Og så er du egentlig good to go. Ja. Så, er det bare, så kan du gå ind og spille. Når du kommer ind i spillet, så er der forskellige guides, og hvordan der sådan, tager dig igennem det. Og sådan noget. Så det er nemt at komme i gang med? Ja. Det er nemt nok at komme i gang med, men det er svært at blive god til det. Ja. Det er ligesom at sige, at for poker, som jeg arbejder meget med, man siger, at det tager 5 minutter at lære, men en livstid at blive god til det. Og sådan er det formentlig også med Dota. Og det er jo ikke så ondt, fordi hvis du kan gå ind og gøre dig fuldstændig klinisk, økonomisk uafhængig ved at vinde en turnering, så er der ret mange, der gerne vil det. Sådan er det. Så vi ved altså nu, det er en meget, meget, meget populær e-sportsgren, det her. Det er en af de største. Det er ikke den største, men det er en af de store, det her. Ja, det er korrekt. Godt så. Frankfurt Major, det skal til at starte, og det starter her, det må så være fredag den 13. Lige præcis, der begynder gruppespillet. Ja. Det foregår i en stor arena nede i Tyskland, nede i Frankfurt. Ja. Jeg tror lige, vi sætter et billede ind her, så man kan se, hvor stort det egentlig er. Prøv lige at overveje det billede, du sidder og kigger på nu. Det her, det er altså bare nogle folk, der sidder og spiller. Ja. Og se, hvor mange mennesker det trækker. Ikke? Det er vildt. Ja, det er rigtig mange. Men altså, på fredag, der har vi indledende runder i Frankfurt Major. Og jeg spørger dig om, prøv lige at definere, hvor stor det er en turnering. Og du siger, at det her det er altså en af de største turneringer nogensinde. Ja, omkring den fjerde største, der har været nogensinde i Dota. Okay. Vi skal lige høre, hvor lang er historikken med de her Dota-turneringer? Er det noget helt nyt, at det er blevet så stort, eller har det været kæmpestort i mange år, eller hvordan er det? Eller vokser det stadigvæk? Altså, der skete et skred efter, at Dota førhen, der spillede man det i Warcraft 3-klienten. Efter det så blev det opkøbt af en virksomhed, og som så udviklede det til Dota 2. Okay. Og ligesom der skete der skred, hvor at
den første turnering, de lavede, det var det International 1. Ja. Den, der lige har været i august, det var 5. Ja. Og den var på 1 million dollars, ja. Første præmiepuljen. Så det er cirka vokset med 1 million om året? Der skete et skred fra International 3 til International 4. Ja. Der begyndte det at blive crowdfundet, sådan at brugerne, der spiller Dota, de kan være med til at booste præmiepuljen. Så den er ikke sådan helt skarpt defineret preflopper? Nej. Den har en base på, normalt er det 1,6 millioner, ja. Og så ellers så er det brugerne, der får den til at blive større. Så det kan vi jo på et bettingprogram godt lide, at man kan gå ind og være med til at påvirke forskellige ting og sager. Men lad os vende tilbage til Frankfurt, og lad os prøve at kigge lidt specifikt på, hvad der skal foregå dernede. Vi ved, at det indledende runder, det starter fredag den 13. og så har vi lørdag den 21. der afvikles finalen. Ja. Og der ved vi jo godt allerede nu, at den finale, den vinder EG. Holdet, som hedder EG. Ja, fordi det er den, vi skal ud på. Lige præcis. Fortæl lidt om dem. Jamen, det er et amerikansk hold. Der er 5 spillere på den, ja. Som alle andre. Ja. Men de har en speciel spiller, som virkelig er grunden til, at vi vælger EG. Ja. Og det er deres kaptajn. Peter hedder han. Ja. Hans in-game name, det er PPD. Og ham siger du, at det er verdens bedste Dota-spiller? Nej, det er det ikke. Det er verdens bedste kaptajn. Nå, okay. Ja. Kaptajnens rolle, det er ligesom, at han skal analysere modstanderens hold, og så skal han vælge de helte, de skal spille med under kampen, og han skal være med til at vælge de helte, som modspilleren ikke må vælge. Og der mener jeg, at han er den bedste i hele verden. Så rent strategisk, der er han virkelig skarp? Ja. Virkelig, virkelig skarp. Og strategi, det spiller en stor rolle i Dota? Det gør det. Godt. Og så er der så også noget med noget fingerfærdighed og noget rent mekanisk skill, man skal have. Og der er de også rigtig skrab inde, fordi de har en 15-årig knægt, ja. som du lige viskede mig i ørerne, at en 15-årig knægt har altså allerede tjent 1,2 millioner dollars på at spille Dota. Det er jo helt sindssygt. Hvad er det, han kan? Han er virkelig mekanisk rigtig god. Hvad betyder mekanisk? Er det, hvad man kan med fingrene? Eller? Jamen det er for eksempel, at altså når du spiller, så han spiller mid lane, det siger han spiller oftest en mod en, ja. Og der er han rigtig mekanisk god til at få det gælder om at få guld, så du kan få bedre items, okay. Og så du kan blive stærkere end modspilleren, ja. Og der er han rigtig god til at farm, og han har nogle måder at bevæge sig på banen på, som gør at han er virkelig god, og det må sige den måde som spillet bliver spillet på lige nu, ja. Det er meget fokus på at midtspilleren han klarer sig godt, ja. Og man har set i tidligere turneringer, hvor at modstanderne prøvede at holde EG's midtspiller nede. Og det lykkedes også nogle gange, men han formår alligevel altid at komme tilbage i løbet af kampen og egentlig få stor indflydelse på, ja. Spillet. Så den her knægt, han har altså, hvad der skal til for, at EG de skal være favoritter til det her? Ja. I din bog, fordi de er det jo ikke rent odds-wise. Fordi lige nu, der kan du få det her spil, Frankfurt Major, Dota, EG vinder, den kan du få til odds 7 hos Danske Spil. Jeg skal lige sige, at den ligger også hos Bet365, der er den hentet i odds 6. Ja. Men lige nu, odds 7 hos Danske Spil, et godt tip, hvis man skal afsted med en skilling der, og du er selv ude på den. Ja, det er. Ja. Men altså, hvad skal gå galt? Hvad kan gå galt? Jamen, altså man kan sige, at under det internationale, som EG de vinder, efter den, faktisk 2 eller 3 dage efter, der vælger de at smide en af deres spillere ud, og så henter de en gammel spiller hjem. Ja. Og det betyder, at den rolle, som han normalt spiller, den kommer han sandsynligvis ikke til at spille under den her turnering. Mm. Og man kan sige, at de forskellige roller, det har en stor betydning i Dota, ja. Fordi at det kræver stor tilvænning og sådan nogle ting. Det er kæmpe teamwork, ikke? Ja, lige præcis. Det drejer sig virkelig om, at røven skal vide, hvad hovedet gør, og omvendt, ikke? Ja, lige præcis. Der kan være nogle problemer med, at han måske ikke helt er klar over, hvad den rolle helt præcis skal gøre. Så det kan være et problem. Og så EG, de har næsten ikke spillet nogle officielle kampe. Nej. Man kan sige, at der kom en opdatering i Dota for en måned siden, 2 måneder siden måske. Og den ændrede ligesom i, hvordan mekanismerne i Dota er, og hvordan den gjorde nogle helte stærkere og nogle svagere, og hvordan spillet skulle spille. Og der skal man ind og adjust sit game. Ja, og sine strategier skal ind og ændre sig og sådan noget. Og man kan sige, at i Dota, der er det meget fornuftigt at, ligesom at få øget de her strategier mod i nogle seriøse kampe. Ja. Fordi at
Og det gør man bedst i en turnering, ikke? Ja, eller i andre officielle, der er også online turneringer og sådan noget. Ja. Men ikke, jeg har rigtig ikke været spillet nogen af dem. Godt, ved du hvad, Kevin, vi cutter den lidt nu, fordi vi skal sige til jer, som sidder og kigger med derude, Kevin han har lavet et glimrende blogindlæg, hvor det uddyber ret meget mere, simplificerer lidt, hvad Dota det egentlig går ind på. Så gå ind på Heavy Blogging og find Kevins blog derinde og læs mere om det. Hvis man nu har lyst til at følge med i det her, lad os nu sige, at man får stukket en lille skilling ud på, at EG de vinder det her, og man gerne vil følge med. Hvad har man af muligheder for det? Jamen, der er det rigtig gode ved Dota også, det er, at alt er gratis, og du kan gå ind og se dem inde på Twitch. Der kan du gå ind. Hvor finder man det hen? Ja, det skriver vi på nettet senere. Der kommer noget link til hvor det er. Men du har altså mulighed for at følge med i Frankfurt Major hele vejen igennem? Ja. Sådan der, så ved jeg godt, hvad jeg skal lave næste uge, så skal der bare e-sportet for den helt tunge klinge. Kevin, du var en fornøjelse at have dig med i studiet. Det var hverken, jo det var første, men det var i hvert fald ikke sidste gang. Husk, Kevin han er fast ekspert derinde. Du kan altid også finde ham i dagens spiltråd. Og det hele taget, e-sport det er noget, som vi gerne vil gøre mere med her på Heavy Betting. Fordi punkt 1, så er det skide sjovt. Punkt 2, så er der mange, der spiller det. Og så skal vi da være med til at servicere den del af befolkningen. Også, som man siger. Så tak fordi du kiggede med, og held og lykke med dit første WebTV-Dota-spil. Jo tak. Programmet præsenteres af Odset.